Det her er Betty. Hun er 19 år gammel. I dag skal hun i skole, men det er ikke en almindelig skole. Betty har ingen forældre. Hendes mor og far blev, som så mange andre, dræbt i Rwandas enorme folkedrab. Dengang var Betty 3 år gammel. Siden har hun været fyldt med vrede og mistro til andre mennesker. Men Betty har stadig sin søster, og nu har hun også fået en anden grund til at tro på fremtiden. Rwanda bliver kaldt de tusind bakkers land. Ved første øjekast er det svært at forestille sig, at dette for 16 år siden var slagmark for enorme folkedrab. På mindre end 3 måneder blev 800.000 mennesker dræbt, alene på grund af den race, de tilhørte. De fleste af ofrene var børn og kvinder. I Rwanda er en hel generation vokset op med dybe ar. Alle er påvirket. Mange mistede forældre eller søskende, og næsten alle her har set folk blive slået ihjel for øjnene af dem. Den skole, som Betty og de andre her går i, ligger i Kayenzi i det sydlige Rwanda, hvor folkemordene var værst. Ædre Danmark har lavet dette projekt, fordi Rwandas unge generation skal lære at samarbejde. ADRA er en nødhjælpsorganisation, og med støtte fra Danida har ADRA de seneste 2 år arbejdet her. De unge lærer om Rwandas historie og om folkemordet, som alle kender til, men få forstår. Selvom børnene her tilhører forskellige stammer, skal udfordringer og tillidsøvelser lære dem at stole på hinanden og tro på sig selv. Det er den her generation, der skal udvikle Rwanda og sikre, at fremtiden bliver bedre og mere fredelig end fortiden. Betty siger selv, at hun har fundet ud af, at der er mange her, der har det ligesom hende. Ingen af dem her vil nogensinde glemme alt det, der skete for 16 år siden, men flere og flere i Rwanda begynder at tro på, at fremtiden alligevel kan bringe noget godt med sig.